Alle forældre ønsker den bedste udvikling for deres børn. Et godt og udviklingsstøttende samspil barn og forældre imellem er helt afgørende i forhold til barnets gode udvikling. Barnets initiativer er i den sammenhæng meget vigtige. Det er grundlæggende for barnets positive udvikling, at det bliver set og fulgt i disse initiativer. Gennem initiativerne viser barnet, på hvilket niveau det er i udviklingen, hvad det er optaget af i det aktuelle øjeblik, og hvad det i situationen har brug for at blive fulgt og støttet i. Det er i det øjeblik, vi får fulgt vores børn positivt i deres initiativer, at det gode samspil skabes. Sådan. Alle mennesker, og dermed også helt små børn, har 4 måder at vise deres initiativer. Det er, når barnet tager initiativ til at se efter noget, når barnet tager initiativ til at gøre noget, når barnet siger noget, når barnet giver udtryk for en følelse. Vi vil nu vise, hvordan Line følger sin søn Christian i de 4 initiativer. Læg mærke til, hvordan Line gennem sit smil, positive stemmeføring og det, hun helt konkret siger i situationen, giver Christian forståelse og anerkendelse for det initiativ, han har taget. Når Line følger, forstår og anerkender Christian i det, der optager ham i øjeblikket, opstår grundlaget for en optimal udviklingsstøtte. Christian ser efter en tigerbamse i sofaen. Er det tigeren? Line ser hans initiativ og følger det ved at sætte ord på det, han er opmærksom på. Skal jeg give dig tigeren? Flytter vi lige det her, ikke også? Line flytter samtidig noget andet legetøj. Christian tager initiativet til at sige en lyd, da han får øje på noget legetøj. Ja. Line følger ved at gentage lyden og ved at sætte ord på Christians initiativ. Ja. Læg mærke til, hvor glad Christian bliver over Lines respons. Du fortæller. Ja. Christian begynder at græde, fordi Line lægger en rangle væk. Og du bliver ked af det. Line følger dette initiativ ved at vise forståelse og sætte ord på hans følelse. Vil du skue? Hov, kuk dernede. Er der nogle klodser? Er der nogle klodser dernede? Christian er optaget af en legetøjskasse. Line følger hans handling ved begejstret at sætte ord på det, der sker. Når du åbner og kigger. Hej, klodser. Læg mærke til det fælles fokus, der opstår. Kæft, en klods. I alle de viste klip bliver Christian fulgt i det, der optager ham. Line understøtter hans initiativer positivt ved at anerkende dem, sætte ord på dem, og hun hjælper ham med at gennemføre de initiativer, han endnu ikke selv kan fuldføre. Dygtig. Christian føler sig set og hørt. Værdsat for den, han er. Jo mere du som forældre ser og følger barnets initiativer positivt, jo bedre samspil. Gå derfor på opdagelse i dette samspil. Læg mærke til dit barns positive reaktion, når samspillet lykkes. Stil så dig selv spørgsmålet. Hvad sagde jeg? Hvad gjorde jeg? Hvad fulgte jeg mit barns initiativ med? Dette vil give dig en god bevidsthed omkring, hvordan og med hvad du skaber et godt samspil med dit barn. Grundlaget for dit barns positive udvikling er på rette vej.